Der kommer tre Star Wars skins, og jeg har været nødt til at købe bare en af dem. Er det hende pigen? Ja. Jeg tænkte, hun er sådan mest neutral, altså hun... Jeg tænkte først, hvad fuck er der sket med grafikken, fordi hun så virkelig, virkelig ud. Ja, det går faktisk. Den har jeg købt, når jeg skal se det der event der. Jeg tænkte, jeg kunne ikke tage det event uden at have noget, der lignede Star Wars skin. Og nu var der fire i alt, og jeg havde ikke nogen af dem. Nu køber jeg den der. Der står, når man går ind i Fortnite, live from Risky Reels. Fordi det er jo ikke et sted. Det er et landmark, altså sådan noget hjørnet, når du går der ind, men det er stryk... Okay, nå, så er det fair nok. Ja, okay. Men jeg står ikke på mappet. Så. Og jeg lige skulle finde lidt mere julet outfit, egentlig. Hvor er det? Nej. Okay, så prøver jeg hende, så må jeg skifte senere. Fordi man taber, hvis man bruger juleoutfit. Jeg brugte juleoutfit i går. Og du tabt. Ej, det gør vi. Intet. I tabt slet ikke. Jo. Fint, så tabte I også. Ja. Og det var fordi, I brugte juleoutfit. Nå, okay. Åh, jeg har Holger i nakken. Fuck Holger. Jeg har faktisk købt noget. Har du købt noget? Hvad har du købt? Åh, oh, det var ikke den. Nå. Det var heller ikke den der. Det er fordi, jeg skulle ud af emoten. Nå. Nå, ja, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg har købt, men jeg har købt noget. Har du købt en emote? Okay. Hold i toer! Oh shit, mand, jeg blev laser. Jeg løber. Det er en laser. Ja, fuck. Okay. Der er ikke noget loot der. Der er noget loot her. Er det? Ja, der er en shotgun. Okay. Ja, men der er også en Du skal smadre den, nu. Du kan ikke bygge ved den mere. Nå, okay. Altså, kunne jeg godt lige have gjort sådan, at sådan, om så var der bare en match ja. Eller et eller andet. Men de her statuer herude, de giver rigtig godt med match. Åh ja, ja de giver 130. Ja. Åh, der er sne, mand. Mærkeligt, man får brick. Mærkeligt, man ikke får sne. Ja, det er rigtigt. Men ja, der er nogle ting, at der giver træ. Det synes jeg, der er mere mærkeligt. Snemand! Nå, det ja. Det kan være, det er en der, man kan smadre gulvet. Jeg tror, man kan smadre gulvet. Nej, det kan man ikke ved den der. Men måske hvis man smadrer det gulv, den står på to gulv. Det. Jeg håber, den er blå. Hvad er det? En pump. Han går ind. Jeg håber, den er blå, den her. Men tror vi ikke, kan der spawne grå ting derinde i? Ingen idé. Det tænker jeg ikke, der kan. Det går, det kan det. Oh. Oh, oopsie. Okay, we go this way. Yes. Jeg prøvede bare at lægge den. Kan du ikke. Okay. Her bliver jeg ikke sniped. Ej. Are you ready for this? Så har man lige dræbt en. Skide godt. Og der er en XP coin, okay. Ej, Mads, nu man. Oj, wait. Hvor er det fanden, jeg skød sammen? Hvor langt kan man kaste? Jeg kan ikke skyde. Mit våben virker ikke. Skyd godt. Det er lidt uheldigt. Han er cracked. Nej. Han er ramt hvid. Jeg kan ikke skyde. Det er rigtigt, jeg ikke havde det her. What? Det er mærkeligt. Hvad er det her for en bug nu? Jeg ramte ham 80 med den der snibbold. Ja, den skader 80, ja. Jeg kan ikke gøre noget. Jeg ved ikke lige, hvad der er sket. Kan du ikke gøre noget? Jeg kan ikke skyde. Wow! Jeg kommer og hjælper, uden at gøre noget. Pow! Det var et headshot, det der. Fuck, det er mærkeligt, det her. Ej, det er mærkeligt, det her. Ja, den gider ikke gøre noget. Kan jeg... Har du prøvet at trykke escape? Ja, det virker ikke. Jeg kan ikke engang bruge... Du har ikke noget i hænderne. Nej, det er lige... Nej, det er et usynligt våben. Okay, så bare hoppe ned og dø. Hej, drenge. Kunne jeg lige lakke mig? Jeg gør ikke rigtig noget. Jamen, drenge, jeg sidder bare her. Tak. Det var da også på tide. Swing sniper! Wow, nakker de mig bare. Ej, det var lidt akavet, det der. Jeg har lige discount versionen af din et eller andet sted her. Hvor den er han? Ja.
Wow, det er discount. Det er discount, der. Disco counter a la carte. Der er nogen, der joiner os. Så jeg lander lige i det hus herovre, bare lige for at få det på. Blev vi fejret allerede, eller hvad? Ej, godt dem. Nå, var der bare en? Oh, der er en mere. Kom her. Jeg er død. Fucking hell. Åh, mand. Han er low. Okay. Nice. Han er også nok. Nå, du fødsede ikke. Nå, nej, jeg fik, der var en, der blev knocked, og så dræbte jeg en anden. Og så var der ham der tilbage, og han er åbenbart også en ven et eller andet. Ja. Jump! Jump. Åh, oh, okay. Prøv at se. Prøv at se, hvor fine de er, de der buske der. De er nuttede nu. Ja, de er faktisk. De er mega fine. En snemand mere! One more time. Jeg gør det hurtigere. Ikke kønne. Fuck, jeg ved, hvad der er. Go. Ej, jeg er ikke så som jeg får damage. Tror du ikke det bitch? Skyd godt. Det er big shield, det smed til dig. Ja, men jeg prøver lige at finde en mini eller nogle svampe eller noget. Nå, der er svampe. Kommer til nogen herover. Byser! Altså nede i fryserne? Yes, der var der lige sådan en snibboldkanon her. Jeg ramte ham 75 her med. Ham den anden, han har ramt 44. Han er nok ham det. Nej, man. En anden båd. Vi tager den anden båd nu, for det er et tegn. Where are you doing this? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Okay, what? Der er mange gaver. Nå, oh, yeah. Okay, det ene var et toilet, der er kun to gaver. Ej, lad. Hvor fuck du ikke? Jeg er ikke en... Jeg kan ikke komme ind. Nej, samme trap. Wow! Okay, jeg har taget meget damage, what the fuck? Der er en mere. Han er død, begge to er død. Men der er nogen på afstand, der skyder. Åh, fuck. Løb! Hvordan rammer... Hvad? House! Hvordan Nej, hvad? Hvordan rammer den der mig? Er det rigtigt? Er det han? Er det han? Hit! Det er sådan en bilalarm, der gik i gang. Vent, der poppede to snemænd op. Ja, der står på snemænd herovre. Så hvis man bare lander og lige tager sådan en, så har man faktisk et våben. Ja, og skørl. Ja, hvis man pikker den der op. Så gør jeg bare sådan her. Nå, det smadrede ikke det hele. Hov. Jeg synes jeg alligevel, du er lidt ego der. Jeg fik en pistol og en shotgun. Det er ikke så meget det, det er bare at åbne alle gaverne alligevel. Nå, undskyld. Oh, en gave. Present! Hey. Go. Jamen, du kan godt få det der i den, jeg vil bare lige åbne den. Ikke kunne... Altså, der får jeg selvfølgelig kul, det kan jeg godt se, for jeg kan være rej. Tænk hvis jeg havde åbnet den. Ja, så havde det jo været meget bedre. Det er rigtigt. Så havde jeg fået noget meget bedre end... Okay, de gør ingenting. De skader 20. Så det er ligesom de der, hvad hedder I andre der? Er du okay? Lost connection. Ah, sådan er du. Løber lidt på sådan en motionsbånd, så er du klar igen. Jamen, det er ligesom de der dåser der. Jeg ved. Men jeg har dræbt en af deres. Okay. Der er ikke nogen match. Okay, kant. Kan du rippe? Nice. Kan vi få nogle skudkænder? Toksumokult? Ja, så kan vi lige få tage nogle våben derovre. Se, der når jeg ikke rigtig over for våben. Det er også en meget god taktisk spil. Du behøver ikke gøre det der. Ja, nu. Ind i hegnet. Fød. 51. Han har ramt 20. Gældet. Død. Der er en mere, tror jeg, ikke? Okay. Ah, det skulle måske. Jeg tog dagen udenfor. Okay. Jeg ved ikke, hvor han er. Nej, jeg går op. Der er ingen grund til at gå ud i stormen. Jo. Han er hernede.
Ikke en sniper. Nice. Åh, oh, ja. Jeg skulle have hans loot jo. Ligger en guldtag herude nu. Sådan der. Huh. Ellers var jeg ikke kommet ud. Kunne du så, hvis du glæder ind i storm igen? jeg finder et andet bål. Ellers fanger jeg en flop. Jeg gider at sige det, Kønne, men der er du også dum igen. Ja, jo. Nej, Kønne, der skulle da sådan en healing gun her. Gider du ikke lige at... Ah, nej, det er fint. Det... Jeg skal nok finde noget liv, bare roligt. Jeg er ikke bare rolig. Åh, oh, men altså. Rammer jeg dig? Nej, overhovedet ikke. Vent. Jeg er ude af uses. Det er jo heldig øjeblik. Det er selvfølgelig, jeg ikke havde. Og sådan virkelig en desperat forsøg på en oversættelse. Jeg er ude af uses. Jeg fandt en i din bandage. Og var de endte hele det år? Åbenbart. Og der ligger også en, der ligger en her også. Og der ligger en der. Nej, der er bare nogen, der går rundt og smidt. Ikke også. Er du sikker på det? Ja, nej, jeg står sgu egentlig her. Følger den. Ramme 116. En gold trooper. Jeg ramte en mere 116. Ramte en hvid. 80. Han er nok. Den er nogen på mig. Ja, reload lige. Min stemme er reloadet. Eat it! Snowballet jo. Yes. Oh, rent close. Oh, shit. Man, en knocked. En knocked. Nice. Så bush var det, ja. Ja. Skyder en ned. Nej, han er kun ikke. Ja, nej. Han vil gerne... Jeg kommer ned. Kom her! Fuck, jeg tager mig forlømme til det der. Hej, Nufi! Jeg blev skudt efter igen. Hej. Åh, shit. Nej, shit! Der er nogen dernede, Kønne. Okay, ja. Hvis ikke vi kan vække det her, eller den ramte, så er død forlømmes. Jeg vil gerne lige finde et bål. Er du med over til bålet? Den ene er AFK. Nå, okay. Så ham dinger jeg bare hele tiden. Han er ikke AFK mere. Det er en ene nok, den anden ramte 80. Det er det, jeg siger, Unufi. So strong. Oh, han er væk. Åh, oh, ja. Okay. Altså, når folk er bare turtler, der er de altså gode, de der. Ja, men jeg tror nemlig også, den skader igennem væggen. Åh, oh, over nu. Lige over nu. Oh. Han er skadet. Hallo? Han er død. Nice. Åh, oh, der kommer. Kønne! Go, undskyld! Du lige løg mig at skyde mig derfra, tak. Skal lige hurtigt svare på en besked. Please, jeg ikke bliver pushet nu. Så vil man bare, det er en af dine bitches. Kalder du min mor en bitch? Det vil jeg ikke komme til at yderligere på. Okay, okay. Han blev rebootet. Han ramte ham, der ikke han der reboot. Den her. Nok en. De er så strong, det er det vel. Nej, han er blevet iset. Fik du også ham? Jeg fik to med. Åh, de er åndssvage. Åh. Oh. To tilbage. Vel, det er nice. Han er 80. Jeg ved ikke, hvor han er. Han er iset. Men vi ved ikke, hvor hans mate er. Nej, jeg har ikke set, det er en mate. Der er en nede også. Vi kan reboot. Han er 80. Åh, godt lad. Ude i storm med dig. En død. En tilbage. Wow. Du er et base med de der. Jamen, de er okay gode. Jeg er nok død ude i storm ham der. Oh shit, han er helt oppe. Wow! Wow. Han er 80. Han er is på. Han panikbuilder bare. Oj. Han er der! Jeg ved ikke, hvad de er så åndssvage, de der, mand. Jeg tror, jeg fik 4-5 kills med dem der i den her en game. Jeg tror, du fik mere. Jeg tror, du fik alle de kills med dem, men... Jeg tror ikke, jeg fik 12 kills, jeg tror ikke, jeg fik alle sammen med den der. Åh, hvor fik du 12? Jeg fik 12. Men jeg kan godt være 50% var med. Jeg tror, jeg fik... Hvad fik jeg?
Du sniper også en dag. Du var godt game, det her. Det var meget godt game. Og hvis vi kan se herfra, at der ikke er sket noget, så lander vi der. På det træ, ja. Get pinged. Okay, der er ikke sket noget. Skal vi så ikke bare lande hernede? Er det ikke bedre, at der er mere loot? Jamen, jeg tænkte bare, at jeg ville have fuld loot. Vil du også se sin FG? Nej, wait. Jo. RPG'en skyder igennem snemmeren. Good to know. Han er hvid. Nå, forkert emot, så er det lige... Au. Så er det ligeglad med at blive sniped eller ej lige nu. Det er det lige meget, men... Jeg tror skide godt, jeg lige mister mass fall damage der. Altså fall damage. griefer. Har jeg været der 10 år? Jo, det har jeg faktisk. Skide godt. Han har givet gode op der. Så bliver jeg nok ikke glad på det mere. Er du cool? Det er mere cool. Nej. Jo. Han er død. Low ground warrior. Lo. Han har ramt en del igen. This is awkward dude. Han er knocked. Han smager også ind. Okay. Han skal lade mig. Han er hvid. Jeg nåede at skyde om 71. Jeg lige inden. Der stod 71, mens han var død. Skide godt. De sidder i en market helt spændt. Ja, oh fuck, jeg isede mig selv. Han er isede. I'm on the run. Hvad? Du har dræbt mig. Undskyld. Den tager jeg på min kap, den der. Du er ikke lige... Ja, det... Det er selvfølgelig uheldigt, det kan jeg godt se. Oj. Det er høje kast. Altså, du får mange kills med den. Det gør jeg. Så det er svært at sige noget til det. Er den her... Der er ikke nogen... Fuck. Eller de begynder at spamme mig. Åh. Hvad får de på? Åh! What? What the hell? Det betalte bare op igennem gulvet. Skide godt. What is going on? Nej, han er 1-2-4. Han er 21. Jeg forstår ikke, hvad der skete den fight. Jeg synes, jeg glitchede igen cones og ramper og sådan noget hele gamet. Eller hele gamet, hele slutfighten. Vi laver lige en regel. Ja. Når cirklen bliver tilpas lille, så skal du lige kalde den, inden du kaster sådan en der i hvert fald. Okay. Bare lige, så jeg lige kan bokse mig inden, hvis den lige er. Ja, det er rigtigt. Selvfølgelig har du en shotgun. Du lige lader være. Der er en af ryggen på dig også. Det er nice. Hvad OP? Det er begge som shotgun. Og jeg skulle bygge af den der vej fra, men altså... Det er kun 10 sekunder. Hvorfor tager du en medkill for 6 OP? Jeg tænkte, at jeg var skaldet, for jeg hørte den der pling lyd. Men det er jo fordi mit... Det er jo mit skjold, jeg har hørt, der går af det. Det kan jeg godt se, det er dumt. Ja, ham der dræbte. Wait. Ja, han smed død lige efter. Ja. Ja, det er et shot fra en kampen med. Back to the bush. Du er simpelthen den største bush warrior. Det er helt vildt. Ja, men når jeg får den, så kan jeg ikke bruge den. Og et hoved ellers. What? Okay, der stadig... Ja, jeg skød ham bare i blinde. Der er måske ikke sådan nogen... Dræbte de dem oven på det røde? Jeg ved det ikke. Vi kan godt lige nå rundt om der. Vi kan godt nå derover ind. Hvis du selvfølgelig kan finde ud af lige at... Kan, ja. Kan du finde ud af, hvor åbenbart du... Ikke. Wow, what the den, fuck? Den hoppede simpelthen lige af. Skide godt. Okay, jeg blev slaser hans, men... Okay, de kan bare... Wait, var det ham der fik? Nej, what? Jeg hopper i min trap. Ej, hvad sker der for dig af de der? Du får dem helt ved.
Det er lige præcis nok, Mads. Det er perfekt. What? Du kan ikke snige dig så godt derover med den, kan man sige. At du... Det er et her, er jeg i skilt, ikke? Jeg prøvede. Det er ikke Mads. Okay, der var to. Ja, der var to. De er shotgun, det sidder ikke. Nice. Eat. Eat. Very nice. Virkelig, mate. Fucking hell, mand. Han havde mate os. Hvor fanden landte de hen? Okay. Åh, jeg tror, jeg bliver nødt til at holde på den der. Min nakke, den har det sgu ikke. Det er helt i orden. Overlever du? Ja, det er bare sådan, hvis man, når man er ondt i nakken, så spørger man for kvalme af det også. Ja, det er ikke rart. Ej, det er sgu lidt. Lidt skuffet. Ja. Yeah.